Og fik to med en granat. Jamen, velkommen tilbage til Funduk-kanalen. I dag der har jeg endnu en fed Fortnite-video direkte til dit fjæs. I dag der skal vi prøve noget sindssygt. Vi skal prøve at få 50 kills. Fordi i det nye mode, 20 vs 20, jamen der skal du få 100 kills i alt for at vinde. Så i dag der skal Bimse og jeg se, om vi bare to personer kan få 50 kills. Om det kan lade sig gøre, jamen det får vi simpelthen se i dag. Hvis du kan lide min video om min ven, jamen så husk at klikke på den subscribe-knap. Vi vokser og vokser og vokser, hvilket er så sindssygt. Vi er snart på 60.000 følgere på kanalen, hvilket er awesome. Der er ikke andet at gøre, end at sende jer direkte ind i videoen. Jamen Bimse, i dag der er vi simpelthen samlet for, at vi skal gå ind i Team Rumble, og så skal vi rumblepere, det var lige et ord, jeg lige fandt på. Men der skal vi simpelthen nak 50% af menneskerne derinde. Du ved, du og jeg, ikke? Du og jeg, det er 20 mod 20, ja. Og vi er et squad på kun to mennesker. Vi skal dræbe halvdelen af serveren. Ja, det var en. Sådan der, sådan en. En allerede. Jeg prøver at lande op. Han attacker for 105. Jeg lander op. Tager du ham? Ja. Døde han? Han døde. Okay. Godt nok, mate. Du har 2 kills i banken. Tagger for 32. Over headshotet. Åh, ja, død. Let's go. Let's okay, go. Der er 2 lige hernede. Det er han. Ah. Åh, oh, bagfra. Åh, nej. Der var en, der tog mit kill. En død i luften. En mand død hernede. Nice, en tagger 105. Hvorfor har du skjold, mate? Jeg falder ned. Okay, hvor er der flere dernede? Og mange fra vores hold er her. Vi stopper lige videoen med en lille afbrydelse, men den bliver meget kort og præcis. Fordi hvis du godt kunne tænke dig at støtte kanalen, jamen så gå ind på itemshoppen, klik på support og creator og skriv Funduk herefter accept. Og så når du køber en emote eller et skin, jamen så støtter du både kanalen, plus du jo får et skin. Så det er en win-win situation, så hvis du gør det, jamen så er du bare en champion. Det kan nok godt være, at jeg dør nu faktisk, for jeg lander direkte på dem. Jeg kommer med dig. Okay, en død. Åh, der var en, der blev snippet der. Og der er også nogle 150. En død. Let's go! Er der redeploy på, ved du det? Det er der. Åh, det er der, det er der, det er der, det er der. Lækkert. Han er i løbet. Yes, nice, Bimse, nice. Yes, got him. The way to go, det er bare gå ned i hovedet på folk. Kom nu, yes, dræb maiden, dræb maiden, dræb ham, dræb ham, dræb ham. Sådan der, yes. Nej! Min kills, mates! Sådan der. There we go, there we go. Ej, så er der en turret. Jeg rammer turreten, selvfølgelig. Man kan jo ikke ramme manden, der sidder på turreten. Jo, det kunne jeg. Det er meget nemmere. Nå, okay. Fantastisk. Jeg er her med. Åh, hvor det lækker. Hvor er han overhovedet? Oh my god, det lækker, dude. No, vi har kun, jeg har kun 10. Du har 22, du var så tæt på for de 25. Jeg var så langt fra. Jeg er simpelthen den eneste i tillid. Jeg dræbte ham den anden. Så jeg har hele tillid for mig selv. Det er jo ikke sådan super fedt. Fik en. Ja, fik en. Lad være med headshot, man. Lad være med headshot. En til. Fik en her. Jeg hader, når folk de tager mine kills. Nej, nej, så er der endnu en, der tager... Jeg hader dig. Lad nu være med at tage min kill. Lad nu være. Lad nu være, mate. Nu stopper det. Lad nu være. Oh my god, man. Jeg kan ikke få nogen kills nu. Alle tager min kills.
Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hold der, endelig fik jeg en. Nej, nej, lad nu være. Lad nu være, det er min. Det er min, det er min, det er min. Det er min. Kom så, boys. Der er en, der lander på dig. Hvad? Så er der en, der tager ham! Fik ham. Ej, hvor jeg hader folk. De tager mine kills, mate. Der er en, der er en ulvedreng, der bliver ved med at følge efter mig, altså. Yes! Jeg tog et kill. Ja, okay, det kunne jeg da godt mærke. Nå, var det dig? Var det fra dig? 89 damage. Blup. Ja, tak. Mit kill. Giv mig det. Giv mig nu det kill. Ja, tak. Jo. Oh, der er der faktisk en. Sådan, let's go. Og en til. 11 kills. Jeg går også bare og skyder folk ud af luften. Lad nu være med at pumpe. Ja, tak. Der var en ude i luften. Der er der en, der gider at lande på mig, måske. Ja, du vil gerne lande på mig. Ja, vil du ikke det? Ah, mate. Ram nu! Oh my god. Okay, jeg kan lide det der. Mate, hvorfor har du? Ah! Kom nu her. Mate. Ja. Og kom nu, mate. Ja, tak, mate. Nej. Og Bim, så fik den sidste. Oh my god. Ah, 15 og 19. Dammit. Det var, hvad er det? Det er 35. Ja, 34. Jeg hører nogen. Yes. Please, my dude. Ja, ja. Sådan der. Sådan der, let's go. Pikker ikke sammen. Jeg pikker ikke sådan en. Nej, der er 3-4 derovre. Bare kom derop hurtigt. Ja, det er 4-5 mænd. Der er, tror, ja, der er 5 eller 6 derovre. Okay, døde du? Ja. Ja, okay. Det bliver jeg ikke lige klar på, de er bare så mange mennesker. Jeg lander bare lige på dem igen. Ja, og... En død. Hvad? Ah, bagfra. En død op i luften. Længere. Mange overfor. Kun 5. Yes, fik ham. Jeg kan ikke ramme ham derovre. Jeg har ramt ham 3 gange, 4 gange. Ja, jeg fik ham. Bare rolig. Got him. Yes, fik ham. Okay, så er der nogen vest. Nu venter bare, jeg ikke har en SMG, så jeg lander bare... Sådan der, jeg fik 2. Okay, de er 4, mand. De er 8, mand, heroppe. Kommer. De er væk nu. Sådan der, en der kommer ned til mig. En der er død. Jeg har ikke så mange shotgun-skud tilbage. Nej, jeg har også kun 10. Men der fik en til. Men der er også bare alt for mange af vores egne. Yes, fik ham. Fik 2 med en granat! Mit største problem er, at mangler shotgun-skud. Ja. Oh my god. Fik en.
Fik en til. Det er der en. Kom nu. Et sidste hit. Yes! Fik ham. Okay, 18. Nej, det kan ikke nå, dude. Nej, du skal ikke dø til ham der. Du skal ikke dø til ham der. Du skal dø til mig. Yes! Så tæt på, mate. Så tæt på. Åh, oh, måske vi kan nå det alligevel. Måske vi kan nå det alligevel. 19. Du har 27. Hvad siger det? Det siger ikke nok. Fuck. 46. Vi fik 46. Og han står der. Han der. Fik en. Jeg vil have en shotgun, inden jeg fighter flere. Please. Fik en. Okay, der kommer en der. Ja, der. Den på mig, mate. Den på mig. Han der fik en. Oh my god. Oh, en laser. Oh, en laser. Du har ikke noget HP, mate. Kom tilbage til mig. Nu er der sikkert en eller anden irriterende type, den får ham. Åh, oh, du gal, jeg er en laser lige pt. Okay, der er to her. Hvis jeg skal spille den her klog her. Oh, yes. Fik den ene. Og fik den anden. Let's go, mate. Let's go. Er du gal, jeg er en laser, mate. Må vi komme op til ham, jo. Nej, hå! Jeg fik en. Fed. Oh, der, ja, ham der har du. Okay, der kommer en til, Kom der. Yes! Du må være heroppe. Ja, ja, ja. Yes! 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 Fik en op fra idiot der. Yes! Jeg kill-stealede en. Yes. Oh, den bullet er en G der. Lol. Oh, der er der en. Kom nu. Gå nu ned. Kom der, fik ham. Nej, kom nu væk. Kom der, fik ham. Hvor meget er du oppe på? 24, nice mate. Fik en til. Hvad er det der for noget? Ja, tak. No fucking no way. Hvad nu? Var det dig? Eller ramte han dig, eller hvad? Nej, men jeg var lige ved at lande på en, så døde han. Nå, det var mig, som dræbte ham. Nå, to i livet. Kom nu. Giv mig den. Nej! Jo! Nej! Hvad for meget liv har han? Kom nu, du kan godt tage ham. Okay, du fik en! Åh! Oh. 48. Det er løgn! To mere! Okay, Bimse, men i hvert fald, vores rekord, det er 48. Næste gang, vi gør det her, så er jeg sikker på, at vi får de 50, for vi manglede kun to. Så hvis du kunne lide den her video, må du da meget gerne smide et stort fedt like, det vil jeg sætte pris på. Og så der ikke er noget gør, at jeg siger tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Håber vi ses. Hej hej.